Nu er der kommet gang ind igen. Prøv at tænke, at du skal falde i søvn sammen med den der 100 meter. Ind i kassen med den. Du er dårlig ånd. Ja, det har du faktisk. Jeg havde lige spist det. Der var en, der fik helt svært nu. Okay, nu kommer jeg op og sidde, fordi nu må du løbe rundt her. Nu skal vi se. Den der, den er hyperaktiv. Så skal vi sætte det derude midt i. Nu tror jeg ikke, der er meget energi tilbage. Så må du monster igen. Det er der. Ej, der var en anden en at kysse dig. Og så vil den kom. Den skulle ned i hjørnet. Helt ærligt. Nej, du skal jo ikke være ond, ven. Jeg tror ikke. Den ligger stille. Kan du det? Det vidste jeg ikke, du kunne. Nej, så er vi færdige med det. Du skal ikke bide et eller andet i halen. Lidt derovre. Han ikke så stille. Så stille. Det var ikke at sige stille i dag, jo. Så. Hvor skal du hen? Den der, det kan jeg ikke engang forklare. Prøv at se, den skal bare lægge hovedet i albuen. Og hvor skal du nu hen? Au! Mine fingre Nej, med mig. Klap mig så. Så, den vælter. Jeg har det rigtigt. Kan du ikke kalde på en bund? Den har det slet ikke sjovt, den her. Den er bange. Nu fik du den startet, Jesper. Nu skal det rigtigt. Lidt til gøen. Må I høre den gø? Kan den gø? Jeg kan sidde på bagdelen. Så. Ja, så. Hvad sker der så? Hvorfor kan du gø? Nu kan den bare Sig noget, Pjerre. Nej, nu skete der noget spændende derovre. Hvor skal du hen? Hvad skal du? Op. Den vil jeg være bare for det rundt over armlægen. Hvad er det, jeg siger? Jeg skal holde øje med den her. Så laver den. Hvad er det godt? Den er til. Hvad skal du ikke ham? Lige tilbage, Camilla. Du skal ikke sidde fremad, Camilla. Hvad skal du deroppe efter? Nu kommer monsteret her også. De vil gerne lege. Den vil gerne lege. Den hænger nærmest i luften, den der. Vi så herovre. Nu er det den anden vej. Nu må jeg klart, at nu kommer drønene den anden vej, Jesper. I mean, if you come on here, maybe we can work out a better price. No, you're welcome. Det er også generne, om de er... Nu kom du også. Nu kom du også i gang. Nu skal du også med. Kommer du også? Nu har I set det. Prøv lige at se den fede, Jesper. Ikke den der. Nu skulle du bare tykke på et eller andet. Det er rigtigt. Hvad skal vi så gøre nu? Den skulle bare tykke på et eller andet. Ja, vi kan købe den der panda der.